The child is now Jonathan. You followed him for 2 years from continuation school to high school. What is Jonathan's own perception of this journey? Has he acquired a sense of self-worth, cohesion, and meaning in life? What has he learned? Jonathan is a young man who can speak for himself, so we'll let him do so without further comments from experts. Lige nu befinder vi os på min efterskole, Astra 1. Det er det værelse, jeg bor på. Og lige nu, som I kan se, er der meget, meget rodet. Vi er kommet til at sætte en slæve en sofa ind på værelset her i nat. Fordi vi skulle se film på den her. Vi så King Kong, hvilket var en stor fornøjelse. Derovre i min seng. Det er nu blevet rigtig, rigtig sent. Så jeg tror, jeg vil stille og roligt gå i seng. Det gik rigtig dårligt med mig fagligt i 8. klasse. Egentlig ikke i forhold til min kunden, mere i forhold til min tilstedeværelse. Jeg gad slet ikke skolen på det tidspunkt. Der var ingen, der havde overlevet 1-2 dage i den folkeskole der. Man var bare færdig. Man var brændt ud fuldstændig. Efterskolen var bare fed, fordi at man oplevede nogle alternativer til, hvad der ligesom var sund fornuft i at lære. Jamen, man sad jo sådan set og blev overrasket i timerne. Og det var sådan set den største forskel for folkeskolen, tror jeg. Og det var altså det, der virkelig gav energien til timerne. På den måde var alle med. Stort set alle med, hvem end man ikke havde sovet. Alle lærerne på det sted havde, hvad jeg sagde, noget helt unikt at byde på. Jeg kan huske en fantastisk lærer, der hed Lotte. Hun havde enormt stor energi til det projekt, jeg havde gang i. Det gav en opmuntring. Verden er da også forunderlig på en eller anden måde. Jonathan, har du et forslag til, hvordan vi skal præsentere maden? Ja, vi skal lave noget vildt. Julian, hvor er Julen? Kan du ikke binde den her? Kan du ikke binde det her? Det var befriende. Jeg følte, jeg var sluppet fri for alt negativt lige pludselig. Jeg var i eventyrland. Det hele var bare skønt. Det er, hvad er ostekage? Vi ringer med klokken. I dag skal vi have tomatsuppe. Med løg. Og til vegetarerne er der broccoli. Ja, værsgo. Værsgo. Prøv lige at være stille en gang og samle energien lidt. Den snak, vi havde i går morges, den har rumsteret en del i hovedet på mig. Jeg kan huske engang min klasselærer i folkeskolen, i 9. klasse, spurgte mig, om jeg ikke frøs. Om jeg ikke skulle have en jakke på. En lærer på efterskolen havde fandme aldrig spurgt, om jeg skulle have en trøje på, fordi jeg frøs. Eller om jeg ikke frøs, om jeg så ikke skulle have en trøje på. Det havde de aldrig spurgt om, fordi det kunne jeg nok godt selv finde ud af. Jeg kan huske, de tit tiltalte os som kvinder og mænd. Vi opførte os ikke altid som voksne mennesker, men vi fik den tillid, at vi kunne nok godt veje og vurdere, hvad der var rigtigt og hvad der ikke var rigtigt. Hej, hej, god dag. Tak. Vi har vel alle sammen lidt et timeglas, der går lidt for hurtigt foran os lige nu. Tiden er bare gået stærkt. Rigtig, rigtig stærkt. Så der er ikke så lang tid tilbage, så jeg skal til at give slip på mine værelseskammerater og alle de andre dejlige mennesker, der er. Og lærerne og stedet. Vi havde eddermame med nogle fantastiske tider. Fordi du var så fucking fri. Du var fuldstændig ligeglad med, hvad folk nu så. Du var på ingen måde blevet færdig, at Julian og jeg, vi står og danser.
nøgne og svinger rundt. Og løber rundt fuldstændig. Ja, vi er frie, vi er frie. Og vi var bare fucking ligeglade. Vi var bare nøgne, det var bare krig. Trods af, at der er så skønt, fredeligt og roligt, og flippet af noget, bliver det nu også godt at komme hjem til noget modernitet. Jeg ser virkelig frem til den tid, der kommer nu. Og jeg er fuldt opladt til gymnasiet nu. Det er som om, at det her år det har bare stimuleret mig. I forhold til bare at vil vide noget og komme til at lære noget. Så jeg tror, at det bliver nogle rigtig, rigtig gode år. Og jeg kommer til at lære en masse. Det glæder mig rigtig, rigtig meget til. Første halve år var lidt kaotisk. Vi skulle igennem det her grundforløb, der den her nye form. Vi skulle igennem noget, der hedder AP, almen sprogforståelse stod det for, og noget NVG. Nå, vi tager lige vores mobilnummerleje her til at lukke af. Okay, jeg starter lige med nummer. Kan det en dag webbe? Jeg synes generelt, at lærerne er rigtig gode til at få en til at føle sig velkommen. Cincuenta, noventa y uno. I gymnasiet bliver du nødt til at vise læreren engagement, og at du har lyst til det, læreren nu står og fortæller dig. Halvanden side. Det giver gode point, og man finder hurtigt ud af de der mønstre med lærerne. Hvor kan man lige få de ekstra point, og hende og læreren kan godt lide, at man tager notater, og ham her, han elsker sgu, at man rækker hånden op og så videre, så videre. Dem finder man meget, meget hurtigt ud af. Gennem en sgu hurtigt lærernes sådan elsker, elsker ikke parameter. For sådan nogen har hver lærer. Jeg ved ikke, jeg tror nemlig også, at jeg har fundet lidt op på nogle af dem. 7, 8, Bernal, forstående! For mig var det altså bare ikke den der eventyrverden, der åbnede sig. Den prøvede jeg sådan at finde ret hurtigt. Og søgte en masse steder hen, elevråd og diverse udvalg osv., hvor jeg ligesom kunne finde noget af det her eventyr, som jeg godt kunne lide. Velkommen til vores andet morgenmøde her i år. Det var fantastisk, men der var gang i så meget. Folk havde idéer til masser af ting på hvert elevrådsmøde. Der var faktisk rigtig, rigtig godt gang i det. Og så blev det faktisk skideskægt at være elevrådsformand. He broke down on the ward and lay down in a pool of urine. And what caused this breakdown? What, sir? What caused this breakdown? What caused? What was the reason for this breakdown? Because he was on the edge of... What pushed you to that edge? Oh, yeah. sorry, I can't answer that. No?
Ja. Så måtte de sælge sin arbejdskraft altså til slave, som slavekraft til byen. Og så, og det, det førte sig ligesom til et politisk uro i Rom, fordi at det er skidt. Ja, hvad sker det? Før de så ejede de deres eget landbrug ude, kunne de ejesløbe. Så det, det, var, altså, det var godt sådan, det blev politariat. Nu møder jeg bare den der mangel på, det eksotiske mangel på, at vi er lidt forskellige. Det er kraftedme konservativt anlagt. Røv til bænkundervisning, og det er bare, hvad gymnasiet er, langt hen ad vejen. Røv, kedelig røv til bænkundervisning. Det er sådan en røvkedelig menu. Det er en kedelig restaurant, vi sidder på, os gymnasieelever. Der er verdens kedeligste grå, udtørrede kiks på den menu. Og det er det eneste, vi kan sidde, og vi sidder og tykker de her kiks, og vores mund tørrer ud af det. It doesn't stand. For den står. Gør det ikke på en. Jeg Men trods alle de her kedelige og trivielle timer, så er der altså alle de her fester. Og det er ligesom det, man ser frem til. Hvor man ligesom kan få et afbræk for alle de her timer. Sige til jer, at lektierne skal læses. Og nogen har ikke bøger med, og der er sådan lidt kaos mange gange. Altså, jamen lad os sige, at det er en gratis gave i form. Det synes jeg, det er. Ligesom det er en gratis gave for os at have alle her. Det er jo bare fantastisk. Så det var det der meget, meget alvorlige snak. Og nu, ja, så skal vi videre til det faglige. Og det er noget, som... Man kan sgu ikke nå at lave alle lektier. Jeg kan ikke i hvert fald. Der er en pige i klassen, der brugte 17 timer på lektier. Jeg bruger 7 timer allerhøjst. Jeg har ingen mulighed for at kunne gøre det overhovedet. Nogle gange kan jeg simpelthen føle, at det er helt langt ude, hvad de kræver ind. Lærerne er iskolde over for, om vi kan nå det. Fordi at de har en lov, som de skal følge. Du så ikke på at vide, hvornår vi skal møde? Du står derinde. Du står på fronten. Du skal møde klokken 8. Og så ikke så tidligt. Du skal være der til hver time. Ja, hvad siger du? Altså, hvis der ikke står nogen angivet fraværstimer, så er det bare en fejl i salgssystemet. Det er bare fordi, de ligger ekstra timer i perioden. Men det giver jo ikke mening, fordi den er på 4,1, den anden er på 13,41 lige pludselig. Hvordan kan den være steget, når jeg har været til Vi skal se lidt på dit fravær. Er det ikke nogen overraskelse for dig? Nej, det er det vel ikke. Det ser ud som, tallene er vokset noget igen. Det var ikke meningen. Hvad ligger der bag? Det er ligesom om, jeg mangler at blive tiltrukket af stedet på en eller anden måde. Ja. Så efter at jeg har stoppet der med elevrådsarbejdet, så kan jeg mærke, at der er ikke den der magnet, som der har været for at komme hen, den der iver for at komme ind og opfylde et eller andet behov eller noget. Den er ligesom forsvundet på en eller anden måde. Jeg synes meget undervisning et eller andet sted er... Den er rigtig kedelig, og jeg synes, den er gammeldags på rigtig mange måder. Kan du give et eksempel? Jeg ved ikke, jamen... Jeg synes, det er synd at prøve at lære et sprog på en niveau, hvor det hele det foregår ved tavlen. Det der med, at man ikke
Det er ligesom om undervisningen stimulerer ikke en på en eller anden måde. Langt den vejen, så opfører læreren sig sådan, at okay, det er elevernes eget ansvar ligesom at være med her. Og vil eleven ikke det, så ja, jeg skulle også lige lade til undervise bare for de to første rækker. Mm-hmm. Så det bliver til en dårlig time, altså? Ja, helt klart. Men der er for mange af dem. Hvor mange procent er der af dem? Hvor mange procent er det? Jeg synes, der er 75% af dem. Mm-hmm. Så jeg havde tænkt på, at jamen, kan det være fordi, at det er et dårligt gymnasium? Skal jeg skifte gymnasium? Er det bare det? Så hvis du er så glad for at gå i klassen, og har været glad for at gå på skolen og de aktiviteter, så tror jeg også, hold fast i det. Prøv at fokusere på de fag, du er god til, og så i hvert fald få læst det og få ligesom nogle gode oplevelser ved at være omkring dem. Mm. Jeg tror også farligt at opgive de andre fag. Man kan også se, at der er noget lidt selektivt over tallene her. Mm. Og nogle af fagene skal du tage eksamen i her. Den onde cirkel er på vej til at vokse så stor. Mm. Og hvis du bliver ved med at vokse, så, jamen så du risikerer at blive smidt ud jo. Altså, nu har du fået en advarsel, vi har haft en snak her jo. Så hvis det løber fra dig, så risikerer vi at sige, at du er kommet for lidt, til det kan fortsætte. Mm. Så min plan er at søge ind på Dansk Designskole. Så jeg skal i hvert fald have studentereksamen. Det er så ikke baseret på nogle karakterer, men jeg skal have studentereksamen. Det vil sige, at jeg skal igennem. Så et eller andet sted står der rimelig meget på spil jo. Og jeg synes, det vil være utroligt synd, hvis du holder op. Specielt hvis ikke du har en anden plan. Det andet er jo, at du melder dig ind og kræver lidt mere. Altså overfor nogle lærere siger lidt om, hvad du gerne vil have. Og prøve at være med, selvom det på nogle punkter er svært. Du er nødt til at gøre noget selv, jo. Okay? Mm. Det siger vi. Ja. Jamen. Jeg skulle igennem. Jeg skal igennem. Jeg gider ikke at være der, men jeg må ligesom finde nogle måder at have lyst til at være der på. Jeg tjekker lige op på det gyldne snit. Jeg skal finde ud af, hvad fanden der lavede det, eller så det. Det må sgu da være Archimedes. Der står, han er matematiker og alt muligt. Det vil jeg gerne, ja. Ja. Okay, god dag. Så lad os se. Hvad nummer? Er det nummer 8? Ja, det er Jonathan. Hej. God dag. Hej. Jonathan. Til at være færdig, få min skide hue, hænge den op på væggen og være stolt af den. Og så smage på livet. Kom i gang med de ting, jeg virkelig brænder for. Jeg vil ikke meget godt. Jeg kunne rigtig mange ting, så du får 12. Yes! Fedt, mand. Ja, så tillykke med det. Tak skal du have. Jeg fik 12. Ja. Tak. God dag. Hvad så? Efter de 10 års folkeskole og 3 års gymnasiegang, så har jeg en følelse af, at jeg er blevet dannet på mange leder og kanter og fået en masse fed viden. Det er jeg evigt taknemmelig for. Men jeg sidder alligevel også tilbage med mange episoder, hvor jeg tænker, hold da kæft, hvor kunne man have gjort det her mere interessant. Og nej, hvor ville jeg have lært meget mere, hvis det var blevet givet til mig på en anden måde.